Okay, så vores produkt er den her konstruktion, og det går egentlig ud på, at det er et lykkehjul, så hvis du kommer ud i skoven på et tidspunkt, så kan du vælge at cykle på sådan en motionscykel. Så vil der være en sensor, som man ser hernede, som registrerer hver gang, at pedalen kører forbi. Så når du har cyklet x antal omgange, så vil du så sætte, og så stopper med at cykle, så vil du sætte lykkehjulet i gang efter 20 sekunder. Her var det så meningen, at vi skulle have sådan en LED-ring på, der kunne lyse op, så du får et lod, og hvis du cykler mere, så får du 2 lodder osv. Det er så ikke lykkes os indtil videre. Men i stedet så har vi så kommet i mål med at få pilen til at dreje, fordi det næste, der så skal ske, det er jo, at pilen drejer. Hvis vinklen på den her pil så stemmer overens med det lod, du har fået, så vil vi sætte en printer i gang hernede, som så begynder at printe. Og man kan se, at det skal dreje sådan her, men vi har ikke fået motoren. Den har der været problemer med. Ja, det er det overordnede princip med den. Jeg kan jo sige dem, at vi ikke fik nået. Motoren herinde, den har vi desværre ikke fået til at du. Det er lidt ærgerligt. Systemet med... vi har ikke nået at sætte systemerne sammen. Det var jo meningen, at hvis nu man fik en vinkel her, der er korresponderet til antal lod, du har, vil vinde, og det vil jo sende noget signal videre til motoren, der gjorde det ved at printe et stykke papir ud. Det virker desværre ikke. Den del kan vi få til at fungere, mens vi filmer den her video her. Det samme med den her LED-strips, den er også gået i stykker. Sensoren her er også en lidt billig løsning. Vi har lidt overvejet nogle andre alternative metoder. Måske noget med, at den kunne generere strøm, eller vi måske bare brugt en Hall sensor i stedet for den kan måske få lidt højere rækkevidde. Men det er det her, vi er endt med. Og det der sker, det er sådan set bare, at hver gang du kører forbi, så tæller den nogle pulser op, og for hver 7,5 puls den tæller op, eller hver 10. puls den tæller op, så laver den en variabel, der hedder plus 7,5. Og vi har så sat en ledning på servomotorens potentiometer, så vi kan aflæse den vinkel, den har. Og hvis den vinkel korresponderer med det her variabel, der er blevet skabt efter hver 10. puls, ja, så var det jo meningen, du skulle vinde her, men det gør den ikke lige nu. Så lige nu så er funktionen egentlig bare, at hvis den ikke får nogle puls i 20 sekunder, så vælger jeg bare et tilfældigt sted, og så på skiven her, og så sker der ikke rigtig mere. Men vi kan jo godt lige se det. Nå, men lad os lige prøve at starte du ind op igen. Kan det bare lige, men som vi kan se, det skal den gøre. Så hver gang hun cykler over, ja, så tæller den puls op. Og vi kan se her for hver 10, så laver den her variabel. Og det fungerer lige pludselig ikke, fordi der er for kort afstand. Der, nu virker det igen. Vi kan lige prøve at vente 20 sekunder, så kan vi se, at den vil der til et tilfældigt sted. I hvert fald lige nu så tæller den rigtig hurtigt puls op, og det er jo kun fordi det er en demo-version, lige den her. Og i virkeligheden så skal den jo gøre det meget langsommere, men vi har ikke lige 30 minutter til en time at cykle i, så det bliver lige få minutter her.